Hej, jeg vil vise jer, hvordan man får mus-markør i dag. Jeg skriver hjemmesiden til jer, vent lige. Jeg skal lige selv gå ind på den. Det er det, hvad hjemmesiden har. Søg på source. De der mus, eller hvad den er. Her der. Og så find den, som I gider sig. Og det er den der, som jeg har. Og se om jeg ikke engang har stillet den. Ja, det har jeg. Så vi går derind. Og så trykker du på download-fil. Åbn den. Altså det gør jeg. Det trykker jeg bare på. Og så skrive på. Du kan også bare tage den på nogle andre. Men jeg lægger den på skrivebord. Og så kan du bare trykke på den. Og så klar. Og så er de der. Og så skal du gå ind på kontrolpanel. Og så mus. Markør. Gennemse. Og skrivebord. Og så hvor den der. Og så er det der. Og så kan du bare trykke. Så kommer den frem. Og så afnå. Du kan gøre det med alle sammen. Det er i hvert fald meget nice. Så. Det var sådan, I gør. Tak for at I vil se.